mand heroppe i boksen. Det gør ikke F. Duncan slider sig fri. Duncan udligner! Første Alka Superliga-mål for Morten Duncan Rasmussen i AGF-trøjen i mere end 10 år. Han udligner på sin tidligere hjemmebane og sørger for, at der er point i horisonten for Glenn Riddersholm. Ja, og det er lige det, vi når at snakke om, at man bliver lidt bange, og man kommer til at være lidt på bagkant, og så de her lange bolde, alt kan ske, det bliver lidt tilfældigt. Taber den første duel, og Duncan, han er altså stærk ind i boksen, han tager den til sig. Den første berøring, Duncan tager, den er altså genial. Det bliver samtidig en vinkelret dribling her, ned til sin højre fod, og så er han altid usvigelig sikker, når han står foran keeperen. Første mål i Alka Superligaen siden november. Det andet mål, siden han er returneret til AGF. Han scorede også i pokalkampen mod Sønderjyske, hvor han var alt dominerende. I dag har han levet et liv i skyggerne, men det er skyggen på Blåbjerg. Han trykker sig frem, trykker den i kassen og giver AGF alle muligheder for at skabe noget endnu større end bare point her i Aalborg, for de har momentum nu og fundet lidt af opskriften. Ja, det er en kold dukkert for OB, men det er selvforskyldt. Hånden på sat ud til straffespark til AGF! Det hele er vendt på hovedet. AB'erne blev snydt for straffespark i første halvleg. Og i samme felt peger Anders Poulsen på pletten og giver AGF muligheden for første Glenn Riddersholm sejr for husholdet. AB'erne er rasende. Poulsen tøver ikke. Men altså, hvis der ikke er frispark til Kent Emil, så er der også straffespark, for det er næsten et volleyballsmads, han får sat ind Kent Emil. Men det er spændende at se, om han får et skub, eller hvor voldsomt det er. Nej, der er klar straffespark. Duel ikke noget frispark. Helt lige duel om bolden. Hans straffespark. Og Morten Duncan Rasmussen står selv med bolden. Med muligheden for at score det sjette mål mod klubben, han var lånt ud til i 2011. Han kan gøre sig til Aarhusiansk superhelt. Han brændte straffespark i Aalborg i et nederlag i september 2003, hvor han kunne have udlignet for AGF. Dengang tabte de 2-1, så var det mulighed for at vinde 2-1, hvis han sætter den her i kassen. Der bliver kastet med ting fra AB's fanende. Det er selvfølgelig ikke i orden. Midt i et dramatisk AGF-momentum. Og Kølekaj Duncan med psykisk spil, for det her trækker pinen ud for Nikolaj Larsen. Han blev passeret af Jakob Poulsen på straffespark i slutningen af februar mod FC Midtjylland. Og har ikke reddet et straffespark i snart 3 år. Fjerdedommer Chris Johansen får lidt at skrive i rapporten efterfølgende. Men først skal der skrives historie. Morten Duncan Rasmussen med bolden i hænderne, snart på pletten og for fødderne. Han kan sikre så godt som første sejr til Glenn Riddersholm i Alka Superligaen som AGF-træner. Nok har de vundet i pokalen, men det er rækken her, der tjener som det daglige brød. Det er her, de skal have kickstartet det nye AGF under den forsvarende Danmarksmestertræner Morten Duncan Rasmussen. Redning Nikolaj Larsen. Han kigger ham ud. Endnu en gang brænder Morten Duncan Rasmussen straffespark i Aalborg. Og også det her ser ud til at koste point. Denne gang 2. Vi var på nettet til den store Duncan-dag. Ja, hvor er det stærkt taget af Nikolaj Larsen. Han har luret, at Duncan han forsøger at lægge den over mod det. Og så er der tændingen. Kasper Risgaard går ind i duel med Jesper Lange. Imens vi ser reprisen af det her. Undskyld, jeg afbrød dig, men der er ved at være godt op under kedlerne. Det slutter ligesom første halvleg. Masser af dramatik. 6 minutters tillægstid. Det her har antændt noget for AB'erne. Det har også antændt et ordentligt romerlys nede hos deres fans, at Nikolaj Larsen redde det straffespark. Wirtz lægger den frem. Masser af AB'er med fremme. Allmann ude i siden. Thomsen ind foran. Lange samler op. Omstillingsmulighed AGF måske. Abildgaard halser tilbage. Det samme gør AB'erne. De er 3-2 ind i boksen. Duncan ligger der. Han bliver ganske kompetent sendt afsted. Men ud af tårerne springer Nikolaj Larsen. Sikke en afslutning i Aalborg. AB'erne ligger også billet ind på sejren nu. De har heller ikke vundet i foråret.
forud for det her. Jørgen Spark OB via hårdt kæmpende Risgaard. Jens Jønsson. Ja, Jens Jønsson lige sådan får en ordentlig krampe i tacklingen med Risgaard. Men sikke et drama. Det hele kunne være vendt totalt på hovedet på et minut. Balladen mellem Risgaard og Lange. Ja, Anders Poulsen står og ser det. Ja, det er heldigvis heller ikke. Alle OB er med fremme. Den bliver forlænget, og den går i mål! OB er det sjældent til allersidst! Det er Rasmus Würtz, manden for hvem der er så langt imellem målene, der sikrer sejren i tillægstiden til Lars Søndergaards mandskab. Den rider Sølms hold, kunne have vendt det hele på hovedet, kunne have taget første sejr for ham. I stedet er det nu OB'erne, der griber ud efter første triumf i foråret. Kaptajnen Rasmus Würtz. Kaptajnen, som ikke har scoret siden 2013. Han vælger simpelthen at blive matchvinder muligvis i den mest højdramatiske afslutning på en af Superliga-kampene i den her sæson. For et minus penge siden, der lignede et AGF. De skulle have alle tre point. Og lige pludselig, så står de uden. 400 kampsjubilaren med anførbindet siddende stramt og venstre biceps gør det stramt at være AGF-fan. Han scorede, som du sagde, i 2013 mod Lars Søndergaards Sønderjyske. Nu er det for Lars Søndergaards OB, at han har sat kursen mod sejr. Der er stadigvæk 2,5 minutter tilbage at spille, og AGF'erne har selvfølgelig også noget at sige. Daniel A. Pedersen kan ikke sparke på den der. Jesper Lange vinder med den. Hjørnespark. Ja, Steffen Rasmussen i 100 meter sprint. Ja, vi tager vores forbehold. Vi tør ikke lukke den her nu. Nej, det tør vi ikke. Der er flere mål undervejs. Måske det er et selvmål af Jønsson i virkeligheden. Den rammer hans ryg og går i mål, ja. Den kan han ikke tage, tror jeg, Würtz. Mindre han rammer den med et usynligt ben, jeg ikke kan se efterfølgende. Ah, det er jo lidt en sjovere historie. Selvmål, det er så kedeligt. Men den når han ikke mål. Det er Steffen Rasmussen, der scorer. Steffen Rasmussen udligner fra AGF. Det er første gang nogensinde, han går på tavlen. Det gule lyn stryger med frem. Klubmanden, anføreren, udligner. Ej, hvor er det sindssygt. Det er sindssygt. Fuck, hvor er det sindssygt. Men hvorfor er der ikke nogen, der dækker ham op? Han står jo fuldstændig fri ind i det lille målfelt. Det er keeper mod keeper. Hvorfor han meget plads, Steffen Rasmussen? Det er det mest sindssyge fodboldkamp, jeg har været vidne til. Og du har lige valgt spillet en del. Det er vildt. Fuck, hvor er det vildt. Halvguden fra Grenå, Steffen Rasmussen. 2-2. Det var et fantastisk godt tidspunkt for AGF, at han valgte at score sit første mål på. En virvelvindskamp i Aalborg nærmer sig sin afslutning. Alle folk står op på Nordjyske Arena, mens sekunderne tikker i uret efter et episk drama, der om noget har genoplevet myten om slaget om Jylland fra forne tider. Kamp nummer 131 mellem de to. De to, der slås om pokalguldet i 1987, kommer til at gå over historien. Steffen Rasmussen kommer til at gå over historien. Som en målmand, der scorede mål. Ja, det er ærgerligt, vi ikke. Det ikke er en pokalkamp, som vi skal ud i 2x15 minutter. De kan jo risikere at ryge ind i pokal. Semifinaler mod hinanden også over to kampe. Hvis OB slår Roskilde, så ender det med, at de her to hold har spillet 4 kampe mod hinanden på en måned, når vi når så langt. Men den her, den havde det hele, og så rigeligt endda 2-2 med 2 mål i tillægstiden.